Goddag alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til GEXP Gaming og min kanal, som I nok er trykket ind på for at se den her video. Eller også, så ved jeg ikke lige, hvor I ser den henne, men kiks og start. Ej, men det her det er mit første afsnit på min single player Let's Play Minecraft for sygt. Og som I kan se, så har jeg allerede givet mig selv nogle start tools, som jeg lyder rundt og fikse lidt. Jeg har ikke spawnet dem i kreativ, jeg har bare jeg har bare fundet dem, og bygget dem lidt, og så har jeg lidt at starte på her. Vi står lige pt. Ved den her ø, og vi er i Peaceful, så vidt jeg ved. Yes. Og grunden til, at jeg er Peaceful, det er fordi, der er absolut intet mad på den her ø. Jeg startede på den her ø, og tænkte, det er faktisk det er en ret stor ø, hvorfor så ikke bo her? Og den er ret stor, som I kan se, der ligger det rigtige land ligger derovre. Og der tænkte jeg, hvorfor helvede, jeg kan da lave en let's play, hvor jeg simpelthen bare bygger hele den her ø om til et eller andet sindssygt fort med murhæveren rundt om, og parker og springvand og et hemmeligt laboratorium og sådan noget ned under jorden med pistons og redstone og alt sådan noget shit. Og striber bare og hoveder bare, som min kæreste siger, og farm og alt muligt shit, det kunne være for awesome. Og så kunne jeg snakke om mit liv imens og sige, jeg hedder Gex. Ja, det hedder jeg ikke, jeg hedder faktisk Philip Madsen i virkeligheden. Helt real. I er velkommen til at ansøge på Facebook, jeg accepterer nok ikke, men I er velkommen til at gøre det. Jeg accepterer ikke. Jeg siger det igen, jeg accepterer ikke. Jeg accepterer heller ikke random Steam. Jeg accepterer heller ikke random Steam anmodninger. Nej, ja, men det tal, jeg skal det ikke. Jeg accepterer heller ikke random Steam anmodninger, fordi jeg gider ikke være venner med folk, jeg ikke kender. Det samme gælder Skype. I kan lige godt lade være med ansøge, fordi jeg accepterer dem ikke alligevel. Det er ikke for at være arrogant, det er bare fordi, hvis jeg accepterer dem alle sammen, så vil jeg ikke længere gå og styre på hvem. Hvem der jeg snakker med, hvem der er hvem i det hele taget. Og så, det er simpelthen det, vi gør. Vi starter den her let's play her, og jeg synes bare, vi skulle starte med, at jeg skulle ikke starte med at fælde alle de her træer, der er på den her ø her, fordi der er sathed med mange. Og som I kan se, så virker mit Minecraft igen, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Brian prøvede at hjælpe mig en hel del med det. Det gik sgu også sådan okay, altså det holdt så op med at virke igen et stykke tid efter. Det var sådan et, man kan køre Java igennem noget andet, så det kører bedre, men det virkede sgu ikke så godt til sidst. Den begyndte at blive langsommere og langsommere, men nu er en eller anden sindssyg grund. Jeg optager lige nu, og den ligger ikke højere end det der, det synes jeg er rimelig imponerende. Jeg ved ikke hvad der er sket, den er bare blevet bedre, og det er jeg sådan set rigtig, rigtig glad for. Så nu skal du sgu optages, mens pisse virker. Det kan være 1,5 opdatering, jeg ved det ikke helt. Det er også fordi, jeg lige har købt sådan et der hedder Computer Care program. Det kostede kraftedeme mange penge. Og det program gør, det er, at det renser din computer 100% for alt. Alt hvad der ligger af ubrugelige ting. Private filer, porno, hvis der er sådan noget liggende. Ej, detaljer ikke. Den fjerner bare alt ubrugeligt lort. Gamle genveje og sådan noget, det fjerner den. Og det er jo mega awesome program, altså jeg kan godt lide det, og det er virkelig effektivt. Jeg tror min computer den blev næsten dobbelt så hurtigt, da jeg kørte. Der var cirka 9000 skrotfil, der blev fjernet, da jeg kørte den der renser der, og sådan noget. Jeg tror det hedder Total Care, mener jeg det hedder det program. I kan sikkert finde det på nettet. Men ja, det går pissegodt på kanalen. Jeg rundede 400 subscribers i dag. Og så, lige da jeg havde rundet 400 subscribers, så lige pludselig begyndte mine subscribers at stige enormt sindssygt. Jeg tænkte, hvad fanden sker der? Går det bare helt amok? Og så finder jeg så ud af senere hen, at det er Brian, den dejlige lidermis, der har været inde og reklamere lidt for mig i dag også. Eller promovere min kanal lidt, og det synes jeg er for fedt. Altså, tak Brian. Uden dig, så er min kanal sgu ikke blevet opdaget. Og det mener jeg 100%. Jeg synes, Brian er en mega awesome dude, fordi at han har enormt meget magt på YouTube, hvad dansk gameplay angår, og han udnytter den på den gode måde, og det synes jeg er så vildt fedt. For beskriv, hvad han gør, ikke? Man kan skrive til ham, og han svarer på næsten alle kommentarer. Jeg har ikke oplevet, at han ikke har svaret endnu, så jeg tror, han svarer på alle kommentarer. Og så kan man spørge, Brian, hvad synes du om min kanal? Og så kan han så skrive, den er sgu fin. Og så tjekker han ens kanal ud, og det er i hvert fald det, der skete med mig. Det er ikke sikkert, at han gør det med alle, fordi så er man for travlt. Han har lige rundet 4.000 subs. Men i mig i hvert fald, der svarede han på min besked. Jeg spurgte ham, hvor mange subs skal man egentlig have for at blive accepteret af jer andre? Og så skrev han sådan noget med, ja, men det, og det, jeg kan lige kigge på din kanal. Og så kiggede han, og det ser sgu meget godt ud. Og så begyndte han sådan at, og så ringede vi på Skype, snakkede, det var egentlig pisse hyggeligt og sådan noget. Og så, ja, begyndte bare at optage alt muligt, og det er virkelig fedt, at der er nogle mennesker, der er så
ja, hvordan skal man kalde det, gavmild, der simpelthen er så, hvad kalder man det, skat? De er så storsindede, at de gerne vil dele ud af deres erfaringer og, ja, og hjælpe folk på vej, som dem selv, de engang var. Brian var jo også engang sådan en lille subscriber, der ikke, eller ikke en lille subscriber, en der lige har startet video op og ikke har så mange subscribers, ikke? Og han har så lavet noget pissegod video og blevet mega populær, og så synes jeg, det er en rigtig, rigtig fedt, at han hjælper andre YouTubere op på den måde, han gør. Og jeg synes virkelig, I skulle tage at gå ind og trykke abonner, hvis ikke abonnerer på ham allerede, fordi han er, altså, jeg, nu er det ikke for at genere dig, Brian, men jeg vil gerne kalde dig YouTube Buddha. Fordi det passer rigtig godt. Skal du ikke grine? Han er en YouTube-butter. Han er simpelthen så meget ro med sig selv, den mand. At han er fantastisk. Min kæreste siger, at du er en lille rød chatting-undertøj-mand. Chatting. Hun har et eller andet med undertøj af dig, Brian. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Ej, men tilbage til emnet. Jeg synes bare, det er awesome, at der er nogle mennesker ude i den her verden, som simpelthen er så storsindede og flinke, at de vil gøre sådan noget. Og jeg kan ikke takke dig nok, Brian, for at have bragt min kanal i lys. Det er for fedt. Altså bare den dag, at Brian, han var inde og lave, han livestreamede, og så gik han ind på min kanal og sagde, prøv lige at tjekke ham her ud, ikke, og kigge på ham, om det er noget, I kunne lide eventuelt. Og det gjorde folk så, og der fik jeg 133 subscriber på en dag. Det synes jeg eddermame var awesome. Der var jeg godt nok nede op at svæve der, og det er jeg stadig. Og efter det, så er min kanal bare begyndt sådan at stige. Sådan, altså, bare sådan stille og roligt, og det bliver mere og mere, og det bliver bedre og bedre. Og så, ja, så det her, der havde rundt 400 subscribers og lavet en face-off. Det begyndte også at stige helt vildt. Jeg tænkte, hvad fanden er det mit fjæs, der tiltrækker subscriber? Jeg ved det godt, men så var det bare Brian, og jeg synes Brian, altså, ja. Jeg kan ikke sige det nok. AwesomeDude.dk eller strutemis.ehc. Jeg ved ikke, hvad I går ind og kigger på, men Brian, du er sgu awesome nok, og jeg kan ikke takke dig nok. Må jeg være din søn? Ej. Så langt skal vi heller ikke gå. Der er ingen grund til at være weird og totalt mærkelig. Ja, du er weird og mærkelig. Og jeg elsker at sige V-log, selvom halvdelen af dem, der laver YouTube, hader mig for det. Jeg kan også kalde det vlog, vlog, men det er bare lidt stødt mærkeligt. Jeg kan bare kalde det videolog, hvor man sidder og fortæller lidt om sig selv på video. Det overvejer jeg lidt at lave. Sådan, hvor man sidder og fortæller lidt om, hvordan det går, og laver nogle sjove ansigter, og snakker lidt om sviske og sådan random lort. Alt muligt. Nej, jeg sagde ikke om dig, jeg sagde bare som sviske, og du så selv fortolker det som sviske, skat. Det er det, der er problem. Ja. Nemlig. Men jeg promoverede jo det her projekt med at lave en single, let's play single player. Hold øje med tiden, skal godt. Jeg promoverede jo på min kanal her for et par dage siden, at jeg ville lave den her single player. Og der var virkelig stor stemning for det. Jeg tror aldrig, jeg har fået så mange kommentarer på en video, som jeg fik på den. Og de sagde alle sammen, ja for helvede, gør det, mand. Der var selvfølgelig de typiske hater, der sagde, nej, du laver lortevideoer. Og så var der nogen, der sagde, ah, det skulle også være meget fedt, hvis du kunne tage en med. Men altså overall, så var det virkelig stor stemning for, at jeg lavede en single let's play. Så det er det, jeg gør. Og det er jeg faktisk rigtig godt tilfreds med. Så er man ikke afhængig af server mere. Fordi der er ikke noget værre end at være afhængig af en server for at kunne spille Minecraft. Fordi server, de går ned, og server bliver opdateret, og det gider jeg ikke. Så vil jeg sgu hellere spille på min computer. Især nu, hvor den rent faktisk kan drive Minecraft. Altså, det er ikke fordi, jeg har en lortcomputer, men her på det sidste, jeg ved sgu ikke, hvad der er sket, altså. Jeg kan køre Battlefield på højeste opløsning. Uden lag. Og optage det samtidig. Men jeg kunne ikke køre Minecraft på laveste opløsning. Uden nogle af de der smooth lighting eller noget som helst til. Det kunne jeg ikke. Og det forstod jeg ikke rigtig noget af, for det er sådan rimelig syre realistisk underligt. Men det kan jeg nu. Jeg sad og pølsede lidt rundt. Og lige pludselig så kunne jeg kraftedme. Spille Minecraft ganske normalt, ligesom jeg altid har gjort, ligesom nu. Flydende uden at dræbe min computer. Som I kan se, så kører den dejligt lavt. Og stabilt, og det er jo awesome. Jeg er glad for det. Jeg er sgu så dejlig, jeg er sgu så glad. For helvede. Jeg bliver sgu lidelig nu. Minecraft lidelig. Ja. For helvede, det er sgu dejligt. Men ja, vi har det her projekt for os. Vi har den her ø her, som jeg har. Jeg er i gang med at tømme den totalt for træer, fordi at
Jeg skal lige kunne overskue den her ø, ja, det kan jeg ikke, før alle træerne er væk. Så har jeg også en del byggematerialer. Plus at jeg synes ikke, der skal være grantræer på den her ø, fordi at grantræer er enormt svære at lave træfarm af, fordi de er så høje. Så vil jeg hellere have normale træer. Og der er heldigvis et par stykker af dem. Der står et derovre. Og så er der en sapling der, og det er jo fedt. Så kan jeg jo fjerne de her resterne af træerne, så lave farm ud af de andre. Ej, jeg troede lige, jeg kunne lave en parkour der. Jeg troede sgu lige, jeg kunne lave en parkour, det kunne jeg sgu ikke. Satans! Men jo, jeg hedder Gex, og jeg laver YouTube. Og jeg synes, det er awesome. Jeg er lige pt. Arbejdsløs. Hvilket ikke er så fedt. Men igen, så kan man koncentrere sig mere på om selve YouTube. Jeg ved godt, jeg ikke bevæger mig lige nu, men det er fordi, jeg skal lige hjælpe kæresten med et stik her. Sådan der. Så er vi klar igen. Det er fordi, hun sidder lige og ser en serie nemlig. Og så vil hun gerne se sådan uden at det forstyrrer mig. Men det gør det jo ikke i forvejen, men altså, bare sådan for en sikkerheds skyld. Så nu er der fuldstændig ro. Og jeg er simpelthen så glad for egentlig at kunne spille Minecraft. Det er sgu dejligt, det ikke at skulle lagge helt vildt og alt muligt random lorte fuck. Det var sådan bare sådan mega store lag spikes, der var. Det er virkelig irriterende egentlig. Men det virker nu, og det er jeg så glad for. Færdig for noget halvfærdig lort det der. Det går sgu ikke. Det går da kraftedeme ikke. Jeg skal også snart lave nogle flere økser. Jeg er snart slidt samtlige øksler op. Øksler? What the fuck? Dansk.dk, mand. Økser op på det her ø-projekt her allerede. Og det bliver rimelig omfattende, fordi jeg har tænkt mig at optage rimelig meget af det her. Fordi jeg har nogle tidligere displays, der ikke bliver særlig lange. Og men det er nok fordi, jeg ikke har været tilfreds med dem. Eller også bare fordi, der er et eller andet, der driller mig. Men nu virker det jo, og det er jo dejligt. Så nu optager jeg. Sæt ned med. På lydløs. Så håber jeg, I kan lide det, og jeg håber, at I ikke bliver skuffet og siger, det er fucking lort, mand! Lav noget mere Modern Warfare, eller sådan noget. Ej, men det er jo rigtig fedt at optage YouTube-videoer, især fordi, at jeg har så satans mange spil. Så jeg kan jo optage lige nøjagtigt, hvad det passer mig. Jeg har optaget Modern Warfare, jeg har optaget Left 4 Dead, jeg har optaget, ja, yeah, Settlers, altså Counter-Strike. Ja, der er så mange spil. Saints Row. Jeg kan ikke engang huske dem. Bunch of Heroes. LOL. Ej, LOL har jeg dog ikke optaget nogen. Det er fordi, jeg mener, der er noget copyright på det. Men jeg har til gengæld optaget så meget andet. Jeg har sikkert også optaget nogle flere spil, som jeg har glemt at nævne. Jeg mener, der er rigtig mange spillere. Jeg kan bare ikke huske dem alle sammen. Jeg har lavet fine afspilningslister for hver enkelt spil eller serie, som I kan tjekke ud på fanen udvalgte på min kanal. Hvis I trykker der, så nede under den video, der går i gang med at afspille med det samme, der ligger der en hel masse afspilningslister med alle de videoer, jeg har lavet. Og de er lavet sammen med små fine afspilningslister, så de bare spiller fra en ende af. Så kan I se det hele. Der er noget redstone, der er lidt af hvert. I kan tjekke det ud, hvis I har lyst. Det er awesomeness.dk, du. Vi er også snart ved at have tyndet godt ud af træerne her. Hvad siger du, skat? Det er ikke fint. Jeg siger ikke noget, for jeg ikke hører dig. Nå, okay. Ja, så er det sgu lige meget. Men det er jo ved at være smukke i det her. Dog er det med en snowbiome, og det kan jeg ikke rigtig lide. Men det var man altså vinde til. Det skulle også meget hyggeligt, det sneer en gang imellem. Så kan man sgu komme i julestemning. Sæt dig ned med. Det bliver sgu dejligt. For helvede, ikke jul. Nissepiger. Ja, det er sgu dejligt. Så er kæresten, siger hun klæder sig ud som næsby. Helvede. Det skulle se dejligt. Det bliver sgu lideligt. Hold kæft. For helvede ikke. Og ja, jeg sidder stadig og hopper op og ned, når jeg ser de lyde der. Det er awesome. Det er fordi, jeg føler det virkelig dybt nede i de nedre regioner. Du tager det ikke på mig, skat. Så du lyver, skat. Du sidder nok, skat. Nå, men nu er I da fået ryddet en del af de træer der. Det er jo med gælder om at starte stadig. Nu er snart lige den her økse op også. Jeg har meget træ. Jeg kan til gengæld bygge et motherfuckerhus. Med de her træ her. Og jeg ved godt, der er sikkert nogen, der sidder derude og hater og siger, hvorfor spiller du på Peaceful? Men det gør jeg, fordi jeg ikke har etableret nogen mad endnu. Og hvis jeg spillede på hardcore, så ville jeg absolut ikke få noget mad overhovedet. Eller har ikke hardcore, bare normal, så vil jeg jo dø med det samme, og det vil nok ikke være så sjovt at se på, når det er en let's play, der skal vare længe.
Så jeg venter med at sætte den på normal, til jeg lige har fået etableret et eller andet form for madkilde. Hvilket ville være rigtig fedt. Eventuelt plantet en masse af de her... hvad hedder det? Oak trees? Nej. De normale træer, som dropper æbler. Så kan jeg begynde at æde en masse æbler og få noget mad ud af det. Det er jo nok den vej, vi går. Det er bare lige at fjerne alle de her træer først. Og lave en træfarm. Jeg skal også lave en mine og en havn og... alt sådan noget. Men nu skal vi først lige hen og lave en... nogle nye økser, fordi jeg er løbet tør for økse. Det er sgu ikke så godt. Det er det satte med ikke. Vi har ikke noget sten heller. Dammit. Nå, så må vi til at grave lidt. Skal jeg lave nogle flere økser? Du skal have en masse sten. Hvis jeg nu bare begynder at lave sådan en god minegang dernede af. Det kunne være fedt. Vi skal jo lave en minigang, så vi kan lave nogle byggerier, ikke? Så går det helt af helvede til, ikke? Det kan jeg godt se. Det går slet ikke for helvede, ikke? Dum-dum-dum. Skal jeg lave sådan en der? Det kan godt være, at jeg installerer nogle HD-texturepacks undervejs den her let's play. Alt efter hvordan jeg lige føler for det, fordi at der er den ulempe ved HD-texturepacks, det kræver en del computer at køre med. Det ser godt nok lidt mere awesome ud, men jeg kan egentlig godt lide det default look of Minecraft. Det er nok også derfor, det hedder default texturepack. Hvis vi laver en... Hvad fanden gjorde alle de pinde, jeg havde? Nå, så må vi lave flere. Vi kan godt lave en del træ. Så har vi også en del pinde. Sådan der, og så skal vi lave nogle økser. Bupti. Fik jeg lige byttet om på lortet. Sådan der. Så kan vi sætte ned med klar til at choppe some tree down herover. Jeg venter med de der oak trees til sidst. Eller hvad det nu hedder, jeg ved ikke lige hvad det hedder. Har vi også noget jord, vi kan bruge til at komme op og nakke det sidste af træerne? Det var nemlig dem, der fjerner igen, så det er dejligt at bruge til den slags. Eat shit, wood. I got to chop this wood down. No. Det er sådan, jeg føler, når jeg hugger træ. Men ja, livet er awesome. Simpelthen. Dejlig sol derude, vejret er herligt. Det webcam, kæresten har givet mig, det er mega awesome. Det er den bedste gave, en kæreste kan give en dreng, der elsker at lave computer optagelser. Det er et dejligt webcam i HD endda. HD recording webcam. Oh yeah. Ja, det er forresten det, der har optaget vores... Det er forresten det, der har optaget vores... tak skal jeg. Det er forresten det, der har optaget vores face-off. Nu sagde jeg den sætning 4 gange træk. Det skal ikke tage af, det var mig, der kortslutter. Fordi klokken er mange, og løgne hænger langt, og I ved sådan noget, ikke? Det bliver man sgu lidt random. Det er også tit for at vide, at jeg er random efter klokken 12. Der kan folk ikke længere stole på mig. Og nu er der 1 minut tilbage til, at vi bliver til at størpe. Fordi jeg tænkte mig at lave det her 20 minutters afsnit. Men jeg kan lige så godt stoppe nu. GXP Gaming smutter. Jeg håber, I kunne lide det første afsnit, og vi ses i afsnit number 2.